Her skal vi åbne 5 øhm, det er sunflower packs, og håbe på, at vi får en sunflower. Fint, fair nok. Den er også god. Også god. Også god. Og det her, hvad synes I om? Okay, vi vil lave den. Og så noget Crazy Lock her. Mos. Vi åbner 5 med i næste video. Skriv jeres username med i kommentaren. I kan vælge at vinde en bi, den her musk, den her ko, eller den her. Eller I kan være heldige at vinde noget af det her. Og jeg har virkelig mange hunde. Så husk at like og subscribe. Hej.